Regnværsdag, det kommer der også en gang imellem. Sådan hen over en sæson. Så vi har lige fået taget det første slet græs. De fleste er kvægbrugende. Og nu er der så lige tid til at få omrokeret en lille smule. Her, hvor det bare er blevet regnvejr. Så det har været et stort vaskedag de foregående dage for nogle af gutterne. Og nu skal de lige køres lidt i tørvejr, de her kære gyldvogne. Vi har de her to PG-20'er. Hedder de ikke PG-20? Det kan jeg ikke engang huske. Det er i hvert fald 20 kubikmeter vogne, som vi lige skal have sat ind. Og imod den sidste PG-25'eren, den står fast på traktor hele året rundt. Kigger efter, bare ret op der! Og så hedder det sig ved os i hvert fald, at ham der står bagved, han har ansvaret for, at der ikke er noget, der bliver kørt ned. Det er så fint hjemme bagved. Så det er mig, der står hjemme bagved og dirigerer. Ja, så går du fri! Du kommer bare! Kommer du godt ret den op igen? Så vi får dem sat godt ind, så vi kan komme til ude på vejen. Ude i sådan en mellemgang. Så. Så det kan vi lige bruge lidt tid på det her. Så lige ude og køre en af de gamle 155'er. En 155-54. Og dem havde vi engang 6 eller 7 af på samme tid. En gammel traktor, som faktisk kunne klare en hel del. Det er de der MVM-motor, der lå i dem her. Den motortype, som Fint også brugte førhen. Og jeg tror, den standard har 145 små 150 heste. Men vi har haft flere af dem, der har kørt med gyldvogn, dengang vi fik dem af nye og sådan noget. De var blevet pippet en lille smule op, så de havde de der 190-200 hest på tappen. Og de klarte det sindssygt godt, de der motorer. De holdt sgu til det. Det var ikke motorerne, der sådan rigtig gik i stykker. Vi havde taget en turbo på en igennem tiden, men ellers motorerne har aldrig brokket sig. Det eneste, det var, at køleren på selve traktoren er ikke bygget til at have de heste på motoren. Så hvis man kørte og pløjte, så kunne man egentlig godt køre i for højt i gear, som man kørte med sådan en 12-1300 omdrejning på motoren. Men så gik motoren simpelthen varm, fordi at den ikke kunne nå at køle. Det er den egentlig ydede motoren. Så hvis man har problem med at den gik varm for en, så skulle man lige sørge for at lige give lidt ned, så den fik lidt flere motoromdrejninger, så kørte det. Utrolig gammel stærk traktor, men ja, den larmer meget, og det er dejligt, at vi er kommet videre til lidt nyere traktor. Det er da godt lige at have sådan en gammel bandit her, så vi lige kan opfriske nogle minder i gang imellem. Og den står så hovedsageligt altid for hans klipper, så vi ikke behøver så at pille af og på. Og de får også lidt klø i de der hansklipper-traktorer der. Så det er godt at have sådan en ældre hund til at stå for hansklipper. Så er der sådan nogle små beslag på vores storrive. Det der lille beslag, jeg har i venstre hånd. At ligesom det kan bøje, er jeg bare ved at uheldig, eller de er ved at knække. Så jeg lige få et nyt beslag. Selve riven, den står. Rivefliderne taber man ikke, men det der beslag, det går i stykker. Og det kan være, at man har været stødt på et eller andet, men det er bare lidt sjovt, fordi det her det er den inderste af min rivearm. Så det er ikke den, der kommer ud og tager ud i kanten eller noget. Men der er alligevel været smuttet sådan en lille beslag. Så på med den. Det er ikke så tit, det sker, men. Så. Mm.
så har Carsten og mig lige fået sådan en lille hyggeopgave, hvor vi lige skal have støbt rundt om et udmugningsanlæg, eller sådan udmugningen ind til en grisestal, hvor de stadigvæk har noget med lidt fast bøj, hvor det bliver mudt ud med sådan en gammeldags skravanlæg. Og de der skravanlæg, det er udenvendigt, der sætter der en motor og trækker i det, og det har ikke været lavet for godt, det er støbearbejde, eller den kan i hvert fald gå løs hele den der blok, hvor motoren sætter i. Så der skal vi hen og have støbt op, og lige have lavet ekstra og sat nogle jernstænger i, sådan at de kan svejse. Så de kan svejse den fast igen motoren, så den ikke står og rykker. Så det var lige sådan en lille biprojekt, at der lige var dumpet ind ved os. Det kan sådan to landbrugsuddannede gutter her godt lige finde ud af. Og lege lidt i beton. Der kan I se kanalen, hvor vi så støber lidt på begge sider af den. Og så det her, det blev så kørt ud i en lille forbeholder, blev blandet op med det alge, der også er løbet til, og så blev det pumpet rundt. Af 220 hest til den her cementblander, det går da nogenlunde med at trække den rundt. Lidt overkill med en traktor. Jeg sætter heldigvis en sikringsbolt på kraftoverføringen, og hvis man er utidig med for meget grus og sådan noget, så tager den altså sikringsbolten, så det er ikke fordi, at vi kommer til at ødelægge cementblanderen, bare fordi vi har så mange hest foran. Det er en gammel cementblander. Den har faktisk fået svejst den nye metalring ind i sig. I kan se, den buler på ydersiden, de der tre ruststreger, der er rundt. Det er fordi, den har hørt ved at være slidt igennem en gang. Vi skulle ikke op til eksamen i at støbe eller noget. Jeg vil våge min og påstå, at det skal nok holde til det skal udsættes for, de der jernpæle der. Så, det var de små ting for den gang. Det var der sådan lidt sker på en regnvejrsdag. Hej.